taste like sunshine. Baby, but your eyes are all alone, buried in my arms. And the breeze takes us deeper and further into the heart of the moment that is gone. Hvad synes du om at gå på IHS? Jeg er glad for IHS. Hvad laver du, Jan? Jeg synes, der kommer ret meget larm for din side også i dag. Hvad er det mest trussel af? Ollie eller Harry Potter? Tak for din liv. Harry Potter, der spiller Ollie. Så hvis Harry Potter har spillet volley med dig, så ville du ikke kunne stå op. Det var rigtig godt. Ja, rigtig godt. Vi siger tak herfra. Hvad synes du om at gå på IHS? Jeg synes, det er fantastisk. Og jeg skulle kun have gået her 14 uger, og nu er jeg gået her helt år, så jeg elsker det rigtig meget. Hvilken gang synes du, der er den bedste på IHS? Første gården. Wup, wup. First leg, no! Anden går da fucking nice.